Er du også træt af, at dine gidsler ikke gider lukke røven? Er du også træt af, at din kæreste ikke gider ligge stille? Er du også træt af dyre voksbehandlinger ved skridt, røv, ryg, bryst, alle andre steder? Så er det godt, jeg er her for at hjælpe dig. Mit navn er Mathias Sørensen. Jeg kan godt lide kaffe først og fremmest, men jeg prøver at sælge dig den her gaffetape, så kig med. Du kan bruge den til at fikse en kop. Du kan bruge den som plaster. Du kan bruge det som trusindlæg. Og du kan bruge det til at stoppe indre blødninger. Du kan også bruge det som gips. Du tænkte nok, det var det. Men gaffatapen kan også løse personlige problemer. Hvor skaffer hjælp på humøret? Se med. Før var denne pige træt og deprimeret. Hun har ikke noget valg. Super! Det var nogle af de ekstremt mange grunde til, hvorfor du skulle købe vores fantastiske gaffatape. Men hvis du køber den inden for de næste 30 minutter, så får du også de her grønne papirer med. Tak fordi I så med. Cuba Film.